Hej og velkommen til endnu en af dagens små samtaler med Annette Aarsland, forfatter til bogen Pust ud, som jeg har oversat til dansk. I dag der har jeg har fået, og tak for det, en masse små beskeder fra jer, hvor I simpelthen ikke forstår, hvad er forskellen mellem, at vi puster ud, og så at vi arbejder på den almindelige reflektoriske indånding. Og det forstår jeg godt. Og jeg er lidt ked af, at jeg ikke har gjort det tydeligt nok. Så nu tager vi lige en snak med Annette. Vi tager lige en snak med Annette omkring, hvorfor og hvad er forskellen på at arbejde på det bevidste udpust, i stedet for at kunne få lov til at arbejde på den almindelige indånding, som alle andre gør. Så, velkommen til dig, Annette. Tusen takk, Rikke. Og jeg synes det er så interessant når du sier at i Danmark så er det mange som ikke forstår hva er forskjellen på å puste ut, og hvorfor skal vi puste ut og ikke inn. Og vi diskuterte jo dette litt før sending nå, ikke sant? Og at dere i Danmark kaller det jo for vejrtrækning, altså lufttrekning. Altså det å trekke luften inn, Præcis. mens vi i Norge kaller det for pusteteknikk, ikke sant? Eller åndedrett. Ja. Så jeg tror kanskje at forskjellen ligger der, for det er ikke så mange i Norge som har spurt meg hvorfor skal vi puste ut og ikke inn. Men likevel så er det veldig mange som tror at de skal begynne med å puste inn. Det er det her i Norge også, og de aller fleste begynner liksom med å Præcis. trekke inn masse luft. Ja. Så det er jo veldig, veldig bra at folk har stilt deg det spørsmålet, Jeg er også synes meget, jeg. meget glad for det. Ja, fordi jeg var ikke klar over, at det var altså at det virkelig var så stor en udfordring, som det er. Men det er det. Fordi vi er vant til det her med, at vi trækker vejret ind Ja. aktivt. Mm. Fylder vores krop op. Ikke sant? Men det har Og det bare... som da skjer, Ja. Unnskyld Rikke, jeg avbryter, det er så vanskelig her på Zoom. Ja, undskyld. Ej, men Nei, jeg sier unnskyld. det har bare så store konsekvenser for vores krop, og for spændingsniveauet, og for vores iltniveau i vores krop, at vi trækker vejret og fylder vores krop på den måde, når at det faktisk er vigtigere, at vi får pustet ud, så kroppen selv kan lade luften gå ind. Men lad mig høre, Annette, hvad synes Nei, du? men Rikke, jeg er helt enig i det du sier, og det første er jo at hvis vi trekker lufta aktivt inn gjennom nesa, sånn som dette, Ja. så vil jo du kan se at nesa mi snører seg sammen, ikke sant? Og jeg har jo faktisk en uføregrad på grunn av at jeg ble overfalt, måtte amputere deler av nesa. Så min nese er veldig tett. Så hvis jeg skal aktivt puste inn gjennom nesa, så får jeg ikke luft inn. Ikke sant? Det er jo det ene. Det andre er at hvis jeg begynner med å puste inn aktivt, så vil jeg spenne muskulaturen her. Jeg vil spenne muskulaturen i brystryggen, mellom skulderblader, skuldre, nakke, hals, kjeve, tungerot, ikke sant? Ofte tunga og bak når vi skal puste inn masse luft. Og så er det jo sånn at vi får ikke for lite luft. Vi puster jo alt for store mengder med luft som vi har snakket om før, ikke sant? Og det skal vi faktisk snakke mer om i neste episode. Hvorfor dette er så viktig å ikke puste for mye. Så du har gjerne noe å tilføre, Rikke. Det er ikke sikkert jeg husker å si alt nå. Jo, unnskyld, jeg kom på bare en ting til, og det er jo at all forskning viser at det er utpusten som roer oss ned, og ikke innpusten. Altså ideelt sett så skal hjertet slå langsommere på utpust enn det gjør på innpust. Og denne forskjellen i hjerteslagene på utpust og innpust, det kalles jo HRV, eller Heart Rate Variability. Hjertefrekvensvariabilitet på norsk, jeg vet ikke hva dere sier på dansk. Vi bruger Ja. Ikke sant? Og dette oppnår vi med å trene på lange utpust, og tenke at innpusten kommer inn av seg selv. Men så er det jo mange der som tenker at ja, men innpusten er jo aktiv. Og ja, det er helt riktig. Når vi puster autonomt, så er innpusten aktiv. Den muskulære bevegelsen i diafragma er aktiv, og på utpust er den passiv. Men det meg og Rikke jobber med, det er jo den viljestyrte delen av pusten. Og da gjør vi utpusten aktiv. Ikke sant? Gjerne på at vi setter på en lyd eller en konsonant, og så vil det føles som om innpusten er passiv. Og det er
helt nydelig. En fantastisk følelse, som jeg tror du er enig i, Rikke. Ja, meget. Altså jeg ser det jo som, jeg lavede også et indlæg i går blandt andet på indlæg på LinkedIn, hvor jeg skrev omkring det her med, jamen jeg vil jo så gerne hen til, at man bruger udpusten aktivt, så at vores krop får lov til at have de 20.000 små pauser, som indåndingen giver. Fordi det her med, at vi, altså når vi trækker vejret de gennemsnitligt 20.000 gange i døgnet, forhåbentlig ikke så meget, vil jeg så sige, men lad nu de tal være, fordi det er det, de kommer ud fra Lungeforeninger og Sundhedsstyrelserne. At vi så kan have dem, de små altså når vi lader luften gå ind, lad dem være passive, fordi det er kroppens små pauser. Og så hvad skal man sige, hvis vi giver vores krop lov til at få de her små pauser, hvor vi ikke arbejder både på indånding og på udånding, så bliver altså vi kan jo forestille os, hvis vi arbejder både på den ene og den anden vej, så bliver vi jo frygtelig stresset. Så derfor med at kunne lægge vægt på, at vi arbejder på vores udpust, det er jo også den, vi bruger, eller den, vi optimalt skal bruge, når vi taler, når vi synger, når vi udtrykker os i det hele taget, at vi bruger den bevidst. Og så slapper vi af på indåndingen. Og lader kroppen gøre det, som kroppen gør bedst. Og det hjælper også til med, at vi ikke får fyldt vores krop så meget med ilt. Altså at vi overilter vores krop. Men det er til næste sending, jeg ved det godt. Men det her med, at vi bevidstgør, jamen når vi taler, så taler vi aktivt. Vi taler med vores krop, vi taler med vores støtte, så at vi bruger vores krop, når vi synger, når vi taler, når vi agerer, når vi udtrykker os. Og så slapper vi af på indånding, og så kan vi tale igen. Så det har altid været meget vigtigt for mig at slå fast, og jeg er også jeg er helt bevidst om, at mange arbejder på den aktive indånding. Jeg ser bare, hvad det følger med sig af spændinger, uanset om maven går ud, fordi så hiver vi ligesom, vi ekspanderer sådan voldsomt, og det er slet ikke det, kroppen det er ikke rart for kroppen at blive, hvad skal man sige, presset på den måde. Og så ser jeg også i forhold til det her med tungeroden, altså når vi laver en aktiv indånding, så ryger tungen lige tilbage, bagtungen tilbage, og nærmest er med til at lukke vores luftrør. Og det gør det ikke helt, men det går ned og laver en bremse på vores luftrør. Det vil sige, når vi lukker næsefløjen, og vi hiver bagtungen tilbage, så har vi simpelthen fuldstændig lukket for alt, hvad der hedder luftindstrømning. Så det føles ikke som om, at vi får en masse luft. Men vi laver en kompression i kroppen, som gør, at den tror, den får en masse luft ind. Så der er, hvad skal man sige, hvis vi nu lader kroppen gøre det, den kan bedst, nemlig arbejde på udpust og slappe af på indånding, så har vi meget vundet, og både kropsmæssigt og sindsmæssigt, altså på balancen omkring adrenalin og altså omkring panik, det er også det er også ligegyldigt, men vi hjælper vores krop rigtig, rigtig meget, hvis vi forstår og kan lære, at vi arbejder på udpusten. Og vi hadde sluppet så mange sykemeldinger. Den største årsaken til sykemeldinger i Norge er muskelsmerter i nakke, spenningshodepine og skuldre. Ikke sant? Og det skyldes jo veldig ofte en aktiv innånding, akkurat det som du sier der, sant? At vi tror at vi må trekke pusten inn. Og i forhold til angst, som du sa, men det skal vi også snakke mer om en annen gang, så jeg vet at du ikke mente at jeg husker ikke hva du sa, at det er ikke så viktig, eller det er under, men det er bare fordi vi skal snakke om det en annen gang. Ja. For vi får jo lyst til å snakke om alt på en gang, men da blir det fryktelig lange filmsnutter. Så jeg tror dette var egentlig nok om dette med inn- og utpust. Er du enig i det, Rikke? Ja, jeg vil gerne slå fast, at noget af det, som I talesætter i jeres bog Pust ud, det er det her med, jamen forskningen viser på alle mulige måder, at det aktive udpust, at det, som du også sagde før, Annette, det er vigtigt, vi arbejder på det aktive udpust.
Så vi Og ikke hvis noen blir forvirret i Norge nå, unnskyld Rikke, så når Rikke sier pust ut, så er det boka Pusten på norsk. ja. Ikke sant? Men på dansk så heter han Pust ut. Så det er bare derfor. Ja, der er han på norsk, vet du. Så Så at vi, altså ja, det vil jeg rigtig gerne slå fast, at det er ikke, hvad skal man sige, når vi snakker om udpusten, Annette og jeg, så er det, så er det ikke en almindelig udpust. Det er en bevidsthedsudpust. Det vil sige, at vi bliver bevidst om, jamen, hvor er vores, noget af det, som jeg også møder rigtig meget, det er den her grænsesætning, fordi mange kan også puste rigtig, rigtig meget ud bevidst. Og det er så flot. Men det, der så ofte sker, når man puster rigtig meget ud, og næsten ikke har mere luft, så siger kroppen, så snapper den. Og det skal vi ikke hen til. Så meget af arbejdet ligger også i det her med at finde de almindelige grænser, jamen, hvor jeg kan puste ud, indtil jeg kan mærke, at jeg skal lade luften gå ind. Og den vil stille og roligt flytte sig. Udpustens længde vil stille og roligt øges, som vi gør det i 30 sekunder, 45 sekunder og 2 minutter, så vil udpusten stille og roligt øges. Så man behøver ikke starte ud med at skulle puste ud i 8 eller 10 eller 12 sekunder. Vi skal puste ud til den grænse, hvor vi mærker, at nu vil kroppen gerne have luft. På den måde, så synes jeg, at vi arbejder langt mere med kroppens egne grænser, plus at vi lærer at respektere vores egne. Det er sådan en lille luksus. Men det er så utrolig viktig, Rikke, for det er jo så mange som sier til meg, hvorfor gir du ikke bare en gratis pusteøvelse på nett, ikke sant? Ja. Og det er jo nettopp derfor, fordi at jeg vet at hvis jeg hadde gitt en enkel gratis pusteøvelse, så hadde folk opplevd å få lufthunger. Ja. De hadde opplevd å få panikk, kanskje mer smerter, nettopp fordi at de hadde presset de grensene for langt. Derfor er det så viktig å ta et kurs der du faktisk lærer gradvis hvordan du kan puste langsommere og langsommere uten å gå over dine egne grenser, uten å skape unødvendige muskelspenninger, eller få den panikken med at du ikke sant, som noen gjør første time. Så det er kjempeviktig. Ja. Jamen så har du mere til for, ellers så Nei, jeg skulle akkurat til å si for lenge her. Jo, men jeg skulle akkurat til å si tusen takk til alle dere i Danmark som har stilt disse spørsmålene, fordi at det er et spørsmål som sagt jeg ikke får ofte, men jeg tror det handler om det navnet dere har i Danmark, ikke sant, på pust. Så det er veldig spennende. Tusen takk. Tusen takk for i dag, og så håper jeg vi ses igjen neste uke også i en ny liten filmsnutt med Rikke og meg. Jeg glæder os til at se jer alle sammen, og tusind tak, og skriv endelig til mig på LinkedIn eller på Facebook, hvor I nu ser den her video, eller på YouTube. Der har jeg også fået nogen, der skriver ind. Det er så dejligt. Så, eller til mig, hvis du er i Norge. Ja, selvfølgelig. Ja. Eller til Annette. Ja, undskyld. Ja. Tusind tak for i dag, Annette. Og så... I like måte, Rikke. Tusen takk. Ha det bra. Ha det.